Hej så sammen, velkommen til den 6. dag her, her i Kiel Ferie, på den her tur til Kiel. I dag der står vi på noget, der hedder Bylka, hvad hedder det, Fyrtårn. Vi har Kiel her lige om bagved. Og ja. Og så har vi Fyrtårnet lige heroppe. Ja, så kom vi ned i Kiel Midtby, og ja, vi er på vej til noget døner-event, noget, hvor man skal spise kebab, døner-kebab. Så det skal nok blive spændende. Jeg håber i hvert fald, der er noget, for jeg elsker kebab, så. Stadigvæk gerne have noget at æde med. Ja, så kom vi ind i et eller andet center, men vi bevæger os bare ud på gaden, fordi det er nok lidt mere der, det sker jo den her, der er lidt stille, men ja. Ja, det her det er mere tyske center, som man kender det. Øj, og der er en BR. Der er en BR. Det er en BR. Så er vi kommet ud foran centeret. Sophienhof. Flot. Den der. Hofbahnhof. Det kan være, at vi går derover måske. Die Hauptbahnhof. Så går vi på noget der Hörnerbrücke. Og den kan faktisk, for at det ikke skal være løgn, den kan både klappe sammen og klappe sig op. Så ja. Så flot, og så har vi Kiel heromme på den her side, og det har vi så også på den side. Der har vi Kiel svar på TV-tårnet. Altså i Berlin, vil jeg mærke. Yes, det var simpelthen alt for dagens vlog. I dag er det bare et tusind tak, fordi som helst, hvis du skal like videoen, og så kan I se min tjeneste video heroppe, og så kan I abonnere til min kanal heroppe. Men vi ses igen i morgen.